Please note that this video has spoilers for the subject. Olsenbanden nummer 12. Olsenbandens flugt over plankeværket. Ja, igen kommer de vidt omkring, ender helt ude på syre fabrikken på Amager. Ja, den på Arsenikvej. Du kører ud af Bladanvænget og tager til venstre ved Salpetersvinget. Ja, jeg tror, jeg glemte en af gaderne. Det sidste store kup. De sidste to film, ja, jeg tæller ikke sidste stik. Den film skete aldrig. De sidste to film her er en stor film. En sidste store afsluttende historie. Et sidste stort kup. Og der er ting, som bliver sat op i denne film, som først får egentlig payoff i Olsenbanden over alle bjerge. 13'eren. For eksempel Yvonnes voksende hendes temperament, der løber mere og mere af med hende. Det bliver sat op i den her, men payoff er første. Og i denne finder man ikke ud af, hvad der bliver af underdirektørens penge. Det er også først i 13. Det Børge er afklaret. Som så vanligt handler det fra Balling og Bags side om, hvad vil Yvonne. Hvad er vigtigt for hende denne gang? Og Børge er jo fuldstændig afklaret. Han har afkom, kone og job, ikke nødvendigvis i den rækkefølge. Så det handler om Kjeld og Yvonne. 25 år. Ja, hvis det ikke var for sølvbryllup, hvad skulle man da så være gift i 25 år for? Og Kjeld var bestemt ikke den eneste ene for 25 år siden. Og hvad han var dengang, det er han absolut ikke længere. Så Yvonne har meget store forventninger til denne fejring. Og der er en finalitet over det. Deres ægteskab. Det er en god måde at afslutte det på. Og Egon, han vil bestemt ikke tilbage i fængslet. På trods af, at de kender ham, og han kender dem, og han får en ekstra hovedpude. Der er kommet en ny fængselsdirektør. Og han er ikke et dumt svin, nej, det er meget værre. Han er psykolog, ung, uddannet. Og han vil have Egon under observation på den 6. afdeling. Psykiatrisk afdeling. Så Egon vil gøre dette til sidste kup, for hvad skulle ellers være anledningen til, et kup skulle være det sidste for Olsenbanden, andet end at Egon ikke vil i fængsel igen. For det er jo absolut et naturligt resultat af langt de fleste af deres kup. Så Egon lover Yvonne at dække betalingen for sølvbrylluppet. Og det er meget rørende for alle fire, selvom Yvonne hurtigt vender tilbage. Så det mangler jo også bare. Og derfor skal jeg alligevel ikke sidde og drive den af. For der er tusind ting, som der normalt er. Og man skulle jo helst kunne se, at sølvtøjet har to tårne. Og sølvtøjet, det er jo som bekendt det, som Yvonne arvede efter deres mor. Selvom sidste gang hun og hendes søster kom op og snakkede om det, så snakkede de ikke sammen i 2 år på grund af det. Og så alligevel fortæller hun sin søster, at ja, det arvede jo. Nej, nu skal du høre her. Og nu skal hun ikke prøve på at lade som om, hun spiller
uskyldig. Og så kommer Egon endelig igennem, da Yvonnes søster rasende smækker øjet på. Det ligger jo åbenbart til familien. Og hvad Egon siger til Yvonne, det vil hun helst ikke gentage. Men det lykkedes Benjamin Kjell at få opsnappet, hvor han er. Og grundet Ove Verner Hansen, bøffens metodiske fremgang og store glæde ved sit arbejde. Han ved lige præcis hvordan. Lykkedes det Egon at få lidt telefontid, og Kjeld og Benny når op og uden at vide det får stoppet slisken fra at lade Egon falde i syrebadet på en arbejdsplads, som jeg tror fagforeningen fuldstændig har overset. Jeg tror aldrig, jeg har set en så usikker arbejdsplads. Især ikke i forhold til, hvor farligt materialet er. For der er syre, der bliver spildt til højre og venstre. Der er en bærende søjle, der bliver svækket, og som så kan skubbes over, bare man læner sig op ad den. Der er hegngitter-tingen, døren derindtil, kan væltes, bare man rusker lidt i den. Ja, den får ikke for lidt. Og lydsiden er jo fremragende, hele denne sekvens, hver gang den store tynde med grøn, boblende, kogende syre åbnes, hører man, hvordan det bobler, og man hører mekanismen, og de har moret sig godt i klipperummet. Og de... Ja, bøffen... Det er jo hans sidste film. Han efterlades i denne film bevidstløs som offer for gifttønder. Jeg kan specielt godt lide, at det ses kun ganske kort, men selv chaufføren har logoet for syrefabrikken på ryggen. Og det er jo et kranje. Så han ligner en mindre udgave end rocker. Det er meget spøjst. Men ja, Bøffens sidste film. Og man kommer unægteligt til at savne hans mimik, som er fremme om. Da underdirektøren spørger ham, om han overhovedet har fået frokost. Og det skal der lige tænkes over. Nej, det har han ikke. Og det er en fantastisk, det er meget morsomt at se. Og den måde, han løber væk med Egon fra Kjeld og Benny, som en lille dreng, der er ved at blive taget i at stjæle slik. Underdirektøren er en ganske morsom skikkelse. Han er ved at bøje under presset. For nervesammenbrud. Så han tager de her 5 millioner i den røde kuffert med, og der skal meget lidt til, før han bliver hyldet helt ud af den. Og han ender da også med at prøve at tage sit eget liv med en vandpistol, da der bliver fundet 7 tommer sø i hans trenchcoat. Og ja, der er jo ingen, der kan lide at gå igennem sikkerhed i en lufthavn. Det kan Kjeld da bestemt heller ikke, og der bliver også kigget lidt underligt på hans jordmortaske med stetoskop. Men det bliver selvfølgelig hurtigt glemt, da metaldetektoren, kropsstørrelse metaldetektoren, hyler. Der er nogle meget gode menneskelige
som sædvanligt er det menneskelige meget, det almindelige menneskelige meget, det dukker op og skal i gang, og det er løsningen på flere problemer, og nogle gange kilden til nogle af dem. Hvis man vil have en nøgle, jamen, så må den jo, den altså en nøgle opbevarer man gerne i en bukselomme. Og ja, hvorfor skulle nogen tage bukserne af på deres arbejdsplads? Ja, men så må der jo spildes noget ud over bukserne. Ja, men der er jo det her rørsystem, og så er det noget med at hælde den varme kaffe direkte i, og hvordan får man adgang til rørsystemet? Jamen det er jo så rørpostsystemet, det er jo som sprinklersystemet derinde. Hvilket en af to scener i den film, hvor en ung, excentrisk arbejder hører høj musik under arbejdet. Og brugen af et julelys til at starte sprinklersystemet er inspireret. Men jo, de får spildt noget ud over hans direktørens bukser, fordi hvordan åbner man rørpost? Jamen det gør man jo sådan her, og så hældes det direkte ud. Og det ser man endda ganske kort før, så er glimrende sat op. Og hvis man skal have en hund væk, jamen så må det være noget med, at dens ejer er utilfreds med den. Fordi så... Og ja, så kan man, der er noget, man kan bruge en ildelugtende ost til. Ingen af dem kan klare dunsten af den. Ikke engang Kjeld, selvom han jo ellers nyder smagen. Og Benny, han vil have den væk fra sig, for hvad gør man i sådan en situation? Jo, så videre til den næste. Selvom det er vigtigt, at de står og skal bruge den, så de vel lige må få den fra sig. Det vækker Egon fra at være slået bevidstløs. Og hunden genkender straks dunsten og er straks klar over, at det vil blive, at den får skylden. Og der er det jo, en hund er så kært et væsen. Den stopper jo ikke op og brokker sig, når dens ejer er sur på den. Sådan er det jo. En hund, den følger bare ordre. Den er måske lidt trist og har det lidt dårligt, men den følger ordre. Så begge gange går den, selv da det kun er Kjeld, der siger fy. Og dunsten når der også endelig til Ove Verner Hansen. Han må være vant til, at ting lugter ildelugtende, sådan han kan tåle det så længe. Og yderligere er det almindeligt menneskeligt, hvis man skal have en frakke, jo, men hvis man bærer frakken over ærmet, så lægger man den jo fra sig, hvis man lige skal binde snørebånd. Det tænker man jo ikke over. Og så kan den lige samles op. Og mere avanceret kan man jo benytte en brudepude. Så der er også en meget god detalje ved, da de skal have direktøren. Der bliver lige lagt en avis ved hans frokost. En anden avis, end der plejer. Og Land og Folk, det er jo ikke, det er ikke helt det samme som Børsen. Der er nogle... Der er et par usædvanlige ting ved denne film. Primært sandsynligvis på grund af, at det er første halvdel af sidste film. Den er kun cirka halvanden time lang, hvor de andre er generelt op omkring de timer 5-48 minutter. Og der er intet kup før de indledende rulletekster. Og da Egon kommer ud af fængslet i starten, er det også
næsten normalt. Det eneste usædvanlige er, at han rækker tunge af kameraet. Han håber nok på, at direktøren ser det. Og den nye fængselsdirektør og Kjeld og Benny er en lille smule forsinket, men ellers er intet usædvanligt ved det. Vi skal i gang med det sidste kup. Der er et par glimrende scener i filmen uden dialog, som for eksempel købet af pelsen. For det har Yvonne godt nok ventet længe på, for det, man kan vel ikke forvente andet. Hvor de kommer der ind og skal se på den, og Kjeld skal se på den fine pels, for det er hans kone. Og han får prisen at vide, så må man hen til Egon. Han får prisen at vide, nej da, så går han hen, nikker, sælgeren skal lige over og tjekke med chefen. Ja, det kunne godt gå an. Så skal den pakkes ned? Det skal den. Så lægger vi den ind. Så klipper vi prismærket. På den måde får vi lige ført den over igen til, der skal betales her. Det er jo så prisen. Kjeld viderefører den til Egon. Han kigger på, nikker. Ja, vi får betalt. Åbner kufferten. Og så er der så ingen penge. Og her slutter det jo. Så, men en fremragende, meget, meget flot visuelt kommunikeret. Og så er der jo stenværket, stenknuseriet, hvor Egon forsøges myrdet. Det er jo det, der er tegnet på, at det er det helt store. Der er hele to mordforsøg på ham i denne film. Stenknuseriet, hvor denne Tommy Kenter, der står og hører dansk rock, Kim Larsen, tror jeg, som er villig til at lade en dræbes i stenknuseriet, fordi han er til falsk for brændevin. Og det kommer også til at koste ham hans frokost. Og det ser jo også nogenlunde ud som et fuldstændig knust lige. Især for folk, der ikke nødvendigvis allerede ved det. Det virker som om det er første gang, at uværende benytter sig af den løsning. Og der er igen alt det. Tommy Kenter går ind for at tilberede maden. Han bliver helt sulten. Jeg ser ham tilberede det spaghetti og pølser. Og det følger musikken. Det er en decideret musikalsk lille scene. Og pludselig er Ove Verner der, og han får overtalt ham med denne med brændevinen. Jeg er ikke sikker på, at Tommy Kenter nogensinde siger noget i hele filmen, udover måske at råbe et eller andet af Ove Verner, da han opdager hans frokost er væk. Og han må være Ove Verner, der har stjålet den, selvfølgelig. Men ja, og igen Ove Verners glimrende mimik, der signalerer hvor det larmer. Jamen, han skal da også bare have noget høreværn, og så det larmer stadig. Okay, så slukker vi den. Han er jo også allerede død, og så får de lov til at løfte Egon af. Og det er jo betydeligt nemmere at løfte et voksent menneske, som ikke selv kan hjælpe med, af noget, når der ikke er modstand, når det ikke bliver trukket i en anden retning. Og det er jo også ret heldigt, at der gik så lang tid, før Egon blev, så han ikke forsvandt ind i maskineriet. Og det er meget ligesom syrefabrikken, et farligt udseende sted med
ja, maskineri, der er rustent og mere eller mere mindre faldefærdigt udseende. Meget, meget danner en stemning. Og vi ser, hvordan store sten kommer ind, små sten kommer ud, og vi er straks 100% klar over, hvad der foregår. Man behøver ikke engang at rigtig kende til, hvad det er for noget, for at forstå den visuelle kommunikation. Glimrende. Ja, det dækker jo nok mere eller mindre. Jeg glemte næsten selvfølgelig Kjeld og Benny, der får reddet Egon med... De kommer op ved syrefabrikken, ved slisken, finder hans hat, når man, så er han nok død. Og Kjeld er ret hurtig til at beslutte, altså at Egon sandsynligvis er død. Han er også overbevist om, at Ove Werner Hansen kører Egon ud, langt ud på, ja, ud ved Stenværket for at begrave Egon. Han er nok allerede død. Og ja, de finder hatten, og ja, så døde han. Og der klippes, og Ove Werner Hansen trykker entusiastisk på knappen til slisken og kigger op. Hvad? Hvorfor sidder Egon stadig deroppe? Og Egon kigger ned. Hvorfor er ikke dernede? Kigger hen på Ove Werner Hansen. Hvorfor er jeg ikke dernede? Det var noget mærkeligt noget. Ove Werner Hansen vender tilbage til knappen, trykker igen og igen. Det var pokkers. Og vi ser, at den fungerer, som den skal, mekanismen. Men Kjeld sidder jo så på den anden ende af slisken, fordi han er jo træt. Det har været en lang dag, og Yvonne har 1000 ting. Og så begynder de selvfølgelig at snakke, og ja, Kjeld er da ked af, at Egon er død, men for pokker, nu skal de hjem til Yvonne, og det er ham, der skal hjem til Yvonne, det er aldrig Benny. Og det havde han nok, det kunne aldrig falde derind, vel? At det ikke er ham, der skal hjem til Yvonne og forklare. Og det er ikke ham, der har prøvet at være gift og tige stille og finde sig. Som han siger til Egon efter... ja, da de finder dobbelt bunden. Kort før, at Egon bliver slået i hovedet ved et hændeligt uheld, efter at have tegnet 5 millioner kroner forsikring. Og det er en fin detalje, at det, der står skrevet med småt, er så småt, at det ligner signaturen. Hvor var det vist? Ja. De kan nogle tricks, de forsikringsselskaber. Og det har Balling og Bas sans for at lave satir over. Og Jesper Kleis, som polisemedarbejder, ja. Han tegner forsikringspolisen. Ja. Og det, der står med småt, skal ses med lup, for ellers kan man slet ikke læse det. Ja, de befinder sig på syrefabrikken, på slisken. Og Kjeld får rejst sig, og ganske kort efter sætter Benny sig. Egon hopper ude for enden af slisken en lille smule, sådan en måske en centimeter. Og Kjeld taler passioneret sin sag, for det, altså det, han får bare ikke den medlidenhed, han vil have, og han får efterhånden overtalt Benny. Og han får også vendt sig de her 180 grader. Han starter med ryggen til Egon, og i sidste ende får han vendt sig. Og Benny sidder og får det dårligt. Ja, undskyld. Undskyld for fanden. Kjeld. Og Kjeld får øje på Egon og gør store øjne og siger, Egon,
Benny får rejst sig for at kigge. For igen, man tænker jo ikke over det. Hvorfor skulle man blive siddende, når man... Det er jo ganske naturligt, at man vil hellere lige rejse sig op og dreje sig, end dreje nakken herved. Og Kjeld tager en hurtig beslutning og kaster sig ned på enden af slisken med råbet nej. Egon hopper, denne gang mere end en centimeter, og begynder at bande af dem under kneblen. Og så er det jo så, at Ove Verner Hansen bevæger sig deropad. Og den del har jeg snakket om. Og Egon kommer fri, og han har en plan. Men Benny beder om de ikke lige kan tage et par minutter. Og det gør de så, og fortsætter i næste film. I've reviewed other parts of this series, the links are in the description box. Please rate and comment, and hey, if you like this video, that subscribe button's just waiting for you to click it.